Velkommen til en præsentation af Default Secure. I denne video tager jeg udgangspunkt i vejledningen, som du ser foran dig, om såkaldte applikationsfirewalls. Det vil sige, at det er en forudsætning, at du har læst og forstået, hvad der står på den hjemmeside, du ser foran dig. De 3 firewalls, jeg vil komme ind på, er PC Tools Firewall, Online Armor og Comodo Firewall. Formålet med videoen er at hjælpe dig med at vælge, hvilken firewall, der er den rigtige for dig. Hjemmesiden finder du ved at gå ind på privatliv.webs.com. Forsiden kan jeg lige prøve at finde frem. Der skal du bare klikke på Generel IT-sikkerhed, og derefter ned og klikke på Maksimal sikkerhed, sektion 3. Og der er altså de 3 firewalls her at vælge imellem, som der er generel enighed om, er nogle af de 3 mest effektive, der er på markedet i dag. Nogle ting, som man måske kan undre sig over, når man har læst vejledningen her, er, hvordan det kan være, at der er gratis programmer, som, hvis man skal tro hjemmesiden, er faktisk bedre end betalingsprogrammer. Faktisk kan give bedre sikkerhed. Og der er flere faktorer at tage med i betragtning der. En af de ting, der gør sig gældende, er, at nogle virksomheder baserer sig på en forretningsmodel, hvor at de har et gratis produkt, som har til formål at gøre virksomheden kendt og førende inden for branchen. Og det gratis produkt gør de så rigtig meget ud af at få til at blive ekstremt godt. Samtidig har de også nogle købprodukter, hvor de skovler pengene ind. De købprodukter kan så eksempelvis være til virksomheder, mens gratisproduktet er til private brugere. Så det er en måde, at man kan forklare det her fænomen på, at man faktisk kan få bedre sikkerhed med gratisprodukter end med betalingsprodukter i en del tilfælde. En anden ting er, at et købeprodukt naturligvis er tilegnet flertallet af brugere. Der skal gerne være så mange, der bruger produktet som muligt, fordi det er på den måde, at virksomheden tjener penge. Og det, der er specielt ved applikationsfirewalls, er, at de giver en masse pop-ups. De fleste mennesker kan ikke holde den slags ud, og de ved ikke, hvordan de skal håndtere dem. Så for dem vil det ikke være en god ting med en applikationsfirewall. Og det vil heller ikke være en god idé for en virksomhed at forsøge at tjene penge på den slags produkter. Men til gengæld så kan man opnå en sikkerhed, når man er villig til at få de her pop-ups, som man ikke rigtig kan få med købeprogrammerne. Der kan meget vel være flere faktorer at tage med i betragtning i forhold til, hvorfor at man kan opnå så høj sikkerhed med gratisprogrammer. Men nu kender du i hvert fald et par af dem. Noget andet, som folk tit spørger til, er, om man kan køre et antivirusprogram ved siden af en applikationsfirewall. Og det kan man generelt godt. Det kommer dog nok an på, hvilket antivirus man installerer. Men jeg kan i hvert fald sige, at jeg har positive erfaringer med Microsoft Security Essentials og Avast og Antivir. Så de 3 kan jeg i hvert fald anbefale, hvis man vil have antivirus ved siden af ens applikationsfirewall. Om det så er nødvendigt, det er sådan lidt en personlig vurdering. Hvis man svarer fuldstændig korrekt på alle pop-ups fra ens applikationsfirewall, så behøver man faktisk ingen anden sikkerhed på computeren. Okay, lad os komme i gang med at se på de enkelte applikationsfirewalls. Jeg vil starte med at finde en computer, hvorpå at jeg har den første applikationsfirewall installeret. Her har jeg en computer med PC Tools Firewall Plus installeret. Nede ved uret har vi ikonet. Lad os se på, hvordan det ser ud, når vi åbner programmet. En god ting ved PC Tools Firewall Plus er, at det er rimelig enkelt at bruge programmet. Der er ikke så mange indstillinger her, som der er grund til at kigge på. Men lad os lige se nogle enkelte af dem. Den her, Automatically Allow Known Applications. Det betyder, at når der er et flueben her, hvilket der så er, som standard er, så vil de programmer, som er genkendt af firewallen, og det vil sige, som er på dens whitelist, de vil automatisk blive givet tilladelse til at foretage handlinger på ens computer. Det er som sådan fint nok. Er man virkelig paranoid, så kan man vælge at slå den fra, og det vil betyde, at man får en del flere pop-ups. Den indstilling her, der som den standard er slået til, Automatically Allow Applications with Valid Digital Signatures, det betyder, at programmer, som har en gyldig digital signatur, som det hedder, som er en slags garanti for, hvem der står bag programmet, de vil automatisk få lov at foretage handlinger på computeren. Her kan det give lidt mere mening at vælge at slå den fra,
eftersom at der er malware ude på nettet i dag, der har en gyldig digital signatur. Og den slags malware vil derfor ikke blive stoppet af PC2's firewall. Medmindre man slår det her fra. Men slår man det fra, så får man altså også lidt flere pop-ups. Så der er det et spørgsmål om man kan håndtere de pop-ups, der kommer, og hvor meget sikkerhed man egentlig ønsker. Og så er det sådan, at programmet faktisk også er oversat til dansk. Så man kan vælge at gøre sådan her. Personligt vil jeg dog ikke anbefale det, fordi jeg synes, det ser ud som om, at de har oversat via Google Translate. Jeg synes nærmest, det er ondt at se på, så jeg foretrækker den engelske, men det smager behag. Det, der ellers er værd at fremhæve ved PC2's firewall er, udover at den er meget simpel at anvende, så er det også, at den er, i hvert fald i min erfaring, meget stabil. Mange applikationsfirewalls kan have en tendens til i nogle tilfælde at gøre computeren ustabil. Og det skal man tage med i sine betragtninger. Som regel er det nu ikke værre, end at man kan afstillere firewallen igen, hvis der opstår problemer. Men jeg må indrømme, at jeg har faktisk aldrig oplevet problemer med PC2's firewall i den retning. Så den kan i hvert fald også anbefales på det punkt. Og så er der en ting mere, som er godt at vide med PC2's firewall, og det er, som der også står herinde. Nu skal jeg lige prøve at finde det. Inde under tips og tricks til generel IT-sikkerhed. Insider-tip til ekstrem sikkerhed, som det hedder. Man kan faktisk kombinere firewall med Threadfire, som bliver beskrevet her. Som er et såkaldt HIPS af den type, man kalder for behavior blocking. Normalt kan man ikke kombinere flere forskellige typer af HIPS, og en applikationsfirewall er også en form for HIPS, eller Host Intrusion Prevention System. Men Threadfire fungerer godt ved siden af PC2's firewall. Det er i hvert fald min erfaring. Og de er også begge to produceret af PC Tools, så det er måske ikke helt tilfældigt. Og på den måde kan man formodentlig øge sin sikkerhed en hel del. Hvor meget præcist, det tør jeg ikke udtale mig om. Det bliver gætværk. En del af det, de gør, er sikkert overlappende, men det er værd at bemærke, at under installationen til PC2's firewall, der bliver man blandt andet tilbudt Spyware Doctor. I øjeblikket i hvert fald, de ændrer tit på sådan noget. Og Spyware Doctor har et add-on, de kalder Behavior Guard, og det baserer sig på teknologien i Threadfire. Så det taler igen også til fordel for, at de kan supplere hinanden på en eller anden måde. Så hvis man bruger PC2's firewall og vil have ekstra sikkerhed, så vil jeg også sige, installer Threadfire. Det vil øge sikkerheden, og der vil formodentlig ikke være nogen problemer med det. Det eneste, jeg har oplevet enkelte gange med Threadfire, det er, hvis man er gamer, at der er enkelte spil, der pludselig ikke kan starte, når man har Threadfire installeret. Hvis du oplever det, så må du jo afinstallere Threadfire igen. Men det er værd at forsøge. Og det er omtrent, hvad jeg har at sige om PC2's firewall. Så lad os gå videre til den næste applikationsfirewall.